Jakob Schoop, på søndag starter I foråret hjemme mod Skive. Hvordan føler I jer godt forberedt? Det gør vi, så godt som vi overhovedet kan i hvert fald. Vi har glædet os til den her kamp, lige siden vi tabte på Falster. Så det bliver jo utrolig spændende, og vi glæder os alle sammen. Hvordan føler du, at I står forberedt? Jamen, jeg synes, vi har forberedt os så godt, som vi kunne. Den her pause kom meget belejligt for os. Vi har en del ting, som vi har købet os mere i, og er blevet skærpet i den måde, vi gerne vil spille på. Nu havde vi ikke så lang tid at forberede os i sommer, så det var rigtig fint for os med en pause, og jeg føler, at vi står godt rustet.